Vi har vist første del af Ishøj-revyen 2003, så nu må det være tid til anden del, og den kommer her. Where is all my soul, sisters? Let me hear you flow, sister. Hey, sister, go, sister. Soul, sister, flow, sister. Hey, sister, go, sister. Soul, sister, flow, sister. Him at my moonlight, down in old Moulin Rouge, strutting her stuff on the street. She said, hello, hey, Joe, you wanna give it a go? Whoa. Kitchy, kitchy, yeah, yeah, da, da. Gitchy, gitchy, yeah, yeah, yeah. Maca chocolata, yeah, yeah. Creole lady, marmalade. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? He sat in a booth by the sea, pressing up. Boy, drank all that. Ya ya da da, gitchy gitchy ya ya da, maca chocolata ya ya, Creole lady marmalade, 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 marmalade. Hvad laver du? Jeg leder efter bussen. Jamen, hvad er det med dig? Mit liv er ødelagt. Jamen, hvad er det, der er sket? Jeg er gift med en ung dame på 25 år. Jamen, det er da meget godt. Og hver morgen, så elsker vi, inden hun tager på arbejde. Det må da være dejligt. Og når hun har frokostpause, så kommer hun hjem og laver frokost til mig. Og så elsker vi, til hun skal på arbejde igen. Hurra, tak, tak, tak. Og om aftenen, når hun har lavet min livret, så siger jeg, jo, sport. Og så henter hun øl og flæskesvær til mig, eller smør ostemad og laver kaffe. Det må jeg nok sige. Og bagefter, så går vi i seng, og så elsker vi vildt og hit hele natten.
Ja, du må meget undskylde, men du siger, du har ingen kone på 25 år. Ja. Og jeg elsker hver morgen. Ja. Og jeg elsker til frokost. Ja. Og hun laver alle dine livretter og henter øller og ostemadder. Ja. Og I elsker om aftenen. Ja, det gør vi. Jamen, hvorfor i alverden er du så ked af det? Jeg kan jo ikke finde hjem. Kender I det, at man sidder om søndagen og kigger i Bilka-bladet for at finde ud af, hvad for nogle af alle de gode tilbud, man skal op og have? Og når man så kommer derop mandag eftermiddag efter arbejde, ja, så er det hele væk. Sådan er det også i Aldi og Netto og hvad de hedder alle sammen. Det er hver evig eneste gang, så er alle bistandsklienterne og de etniske mindretal været der og scoret det hele. Men nu er jeg blevet dagplejemor. Så nu er det slut. Nu er det mig, der skal have alle de gode tilbud. Hver gang. Det starter med, at alle os dagplejemøder. Vi mødes op foran Bilka lige før de åbner. Og vi har jo selv vogne med, så vi skal jo ikke op med småpenge først. Og når så dørene åbner, så breder vi os ud over hele gangen. Så der ikke er nogen andre, der kan komme forbi. Og er der alligevel en, der smutter udenom, ja, så kører vi lige ind i den. Ja, så kan det flytte sig. Det er syn for guder, når vi 10-15 fuldvoksne kvinder kommer stormende ned ad gangen der med hver vores vogn, fyldt med skrigende unger. Og kommer vi lidt for sent hjemmefra, så der ikke rigtig er plads til os, så har vi lært af Yvonnes mand, som er jægerpilot, at vi skal danne pileformationer, så nærmest skærer os igennem de andre kunder. Og der er specielt godt tilbud. Ja, så danner vi ring rundt om, så der ikke andre, der kan komme til. Der var en gang, hvor vi skulle rigtig mange ting, og så knep det lidt med pladsen i vognen. Så tog vi ungerne ud og satte dem fra flaskeautomaten og ud forbi nærpolitiet og helt ud af døren med hver deres ostehaps og cola. Og så gik vi i Bilka. Men, det er jo ikke den eneste fordel ved at være dagplejemor. Man har også så meget tid til at ordne haven og alt det derhjemme. Og hvis man endda ikke rigtig gider, ja, så kan man jo ringe ungen hjem. Man kan for eksempel give dem rigtig meget tøj på, og så ned under dynen, og tage temperaturen, og den er høj. Vi må hellere ringe til mor. Eller man kan give ungen en ordentlig skefuld amerikansk olie. Du har vel nok dårlig mave. Vi må nok hellere ringe til mor. Ja, men det bedste, tror jeg nok, det er, når vi tager på koloni. Ja, sidst der var vi i Lalandia. En kanontur. Ungerne badede hele dagen. Mens vi andre, vi tog til Tyskland og shoppe. Og om aftenen, der faldt de bare i søvn. Hele banden. Så drak vi os ham og stiv og gik på diskotek. Nå, klokken er ved at være mange. Ungerne bliver snart hentet. Jeg må se at komme hjem af. Nu mangler der sgu en igen. Nå, jeg sidder nok nede og leger inde i Bilka endnu. Ja, så må jeg jo derind igen. Hej, vi ses. Og hedder Frede. Hun hedder Marø. Det rimer. God aften. Sidder de der? Ja, vi skal jo have bryllup. Ja, det er ikke os, der skal giftes. Nej, den fejltagelse har vi gjort én gang. Nej, det er prinsen. Ja, Frederik. Og det er ganske vist.
Det har stået i alle bladene, så denne gang må det jo passe. Ja. Og så er vi ved at lave en lille sang til den store dag. Og det er freden ikke nemt. Nej, vi mener, hvad rimer for eksempel på Mary? Eller Frederik? Skiderik? Ja, nu strammer vi den måske lige lidt, Margrethe. Ja, vi prøver igen. Han går og hedder Fred. Hun hedder Marie. Ja. Det får vi aldrig Livgarden til at spille. Nej. Vi må ringe til Heik. Nej. Så skal de også inviteres. Og så kommer Hilda med. Ja, hun må sidde ved siden af Fog. Og nej, alligevel heller ikke en tone i livet. Ja, det er ikke nemt at lave bordplan til 280. Nå. I drømmer ikke om, hvor meget der er at se til, når der skal være bryllup. Hej, vi må have en smøg. Tænder de? Ja, vi er gået over til king size, efter vores læge har sagt, vi kun må ryge 10 om dagen. I drømmer ikke om, hvor meget der er at se til, når der skal være bryllup. Nej, vi mener, hvad skal vi tage på? Eller hvad skal vi give dem i gave? Nå, nu skal I bo på slottet hos Frederik. Og maden? Hvad skal vi give alle de mennesker at spise? Ja, vi tror, at Frede helst vil have for den der gyldne måge. Ja, jeg ved, den der restaurant, der har den der gule dims, der ligner en måge. Og ja, McDonald's hedder den. Ja. Og det var den sang. Undskyld, deres majestæt. Hvem os? Ja, dem. Kunne de ikke tænke dem at prøve at digte med på denne her sang? Den tror jeg ikke lige, vi kender. Kan de spille lidt mere? Den tager vi. Det siges, han er en vild tyr, og nu skal han være i Marys arme. Hun kommer fra Down Under, hun tog os med lyn og tonder, og nu skal hun være i Marys arme. Mary, Mary skal være dronning her i vores land. Det går næsten over al forstand. Hun er sød og pæn og har job og kan sproget nu. Så hvis ikke, hvem skulle ellers kuku? Han kender jo mange kvinder, men en som Mary tror jeg aldrig han finder. Og nu skal han være i Marys arme. Mary, Mary skal være dronning her i vores land. Det går næsten over al forstand. Hun er sød og pæn og har job og kan sproget nu. Så hvis ikke, hvem skulle ellers kunne? Han kender jo mange kvinder,
Men en som Marit tror jeg aldrig han finder. Og nu skal han være i Marits arme. Ja, og gensyn.